Direktøren Ernst Trillingsgaard fra Aalborg Kongres og Kulturcenter er gæst i Kultursalon. Og Ernst Trillingsgaard, alle ved, at du kender folks smag. Hvad er folks smag? Jamen desværre må jeg sige, at folks smag er forskellige. Men uanset hvordan man vender det, så er det selvfølgelig revy og lettere forestilling, der sælger mest. Men hvis man har for eksempel Wiener Philharmonica eller Scala Operaen fra Milano eller andre store, rigtig store ting, så skal man huske på, at folk er stadigvæk villige til at betale store priser også for kvalitet. Og uanset hvad man laver, skal ordet kvalitet ligge bagved. Det var ordene fra Ernst Trillingsgaard. Se med i næste udsendelse af Kultursalon.